Velkommen tilbage til dagens pengetips, hvor du i dag kan lære mere omkring investering i udenlandske aktier. Københavns Fondsbørs udgør mindre end 1% af verdensøkonomien. Investerer du derfor kun i danske virksomheder, går du derfor glip af mere end 99% af de investeringsmuligheder, der findes på aktiemarkedet. Og ikke mindst risikospredningen, som jo også er en vigtig ingrediens i en solid og balanceret aktieportefølje. Du kan selvfølgelig vælge at købe aktier fra danske investeringsforeninger som Danske Invest eller Sparinvest for at nævne nogle eksempler, som indeholder aktier fra udenlandske virksomheder, men som handles i danske kroner. Men i dagens video der ser vi nærmere på handel med udenlandske aktier, altså udenlandsk valuta som f.eks. euro eller amerikanske dollars, og hvad du skal være opmærksom på i den forbindelse. Derudover så husk, at jeg ikke er en økonomisk rådgiver, og lad være med at begynde at bruge dine penge baseret på, hvad du hørt en person snakke om på nettet. Jeg håber, at du kan blive introduceret til konceptet omkring udenlandske aktier og hvad man skal være opmærksom på. Husk altid selv at tjekke op på faktagene. Tingene de kan ændre sig, hvis du ser den her video i fremtiden. Det kan være, at jeg har lavet en fejl, eller jeg har glemt at inkludere noget, som der er vigtigt for din situation. Husk, jeg bare prøver at lave den her video så generelt til en så bred målgruppe som muligt, men det er altså ikke nødvendigvis, at jeg kommer hele vejen rundt. Jeg er bare et menneske, så det er vigtigt, at du laver din egen research og sørger for at også læse op på tingene selv. Men tusind tak, fordi du ser med i hvert fald. Der er mange af os danskere, der har en hovedvægt af danske aktier i vores portefølje, eller endda måske udelukkende har danske aktier. Og Danmark har også nogle rigtig, rigtig gode internationale, verdensomspændende gode virksomheder som Novo Nordisk, Lego, godt nok ikke børsnoteret, Coloplast, og jeg kunne blive ved. Du kan bare se de aktier, der er i C25-indekset. Det er altså verdensomspændende virksomheder, men der er altså også flere industrier, som Danmark slet ikke er repræsenteret indenfor. Så derfor er det altså nødvendigt, hvis man gerne vil have en god risikospredning, at man både får spredt ud i form af alle brancher og i forhold til forskellige geografier, så man ikke kun er eksponeret i danske virksomheder. Derfor kan det altså være en god idé at tilføje udenlandske aktier til ens portefølje. Det kan fx være investering i aktier såsom Tesla, Apple, Microsoft eller Alibaba, eller investering i udenlandske ETF'er, der handles i en udenlandsk valuta. F.eks. iShares fonde, der kan handles i både pund, euro og amerikanske dollars. Der er rigtig meget at sige omkring det her emne, lige fra valutarisiko til valutakonto, til omkostninger, vekselgebyr, spread, til skatteregler, til udbytte, til handelsomkostninger, til den bedste børsmægler osv. Så den her video bliver formentlig delt op i en serie med et par videoer, så husk at subscribe her til min kanal og se med, når der kommer flere videoer omkring handel med udenlandske aktier. Men lad os starte med at se på valutarisiko. Først og fremmest, når du investerer i udenlandske aktier, så er din investering ikke i danske kroner, og dermed påtager du dig en ekstra risiko, nemlig valutarisiko. Den fremmede valuta kan nemlig blive svækket eller styrket i forhold til den danske krone, mens din investering er aktiv. Og dermed vil dit afkast også blive påvirket af ændringer i valutaen. Her er lige et kort eksempel, hvor man kigger på den amerikanske dollars i forhold til de danske kroner de sidste 30 år, eller i hvert fald fra 2017 af. Og her kan vi se, at kursen faktisk svinger ret meget i forhold til det 30-årige gennemsnit, man ser på her. For eksempel i 2015 og 2016, der steg den amerikanske dollar med 15%, og i 2017, der faldt den med 12%. Det vil sige, at hvis du har købt amerikanske aktier, og aktiekursen forblev stabil, så vil din aktie i et år kunne være steget med 12% eller faldet med 15%, bare på grund af udsving i valutaen, og altså ikke i aktiekursen. Og hvis man har været heldig at købe på toppen, kunne du altså risikere at miste helt op til 50% af dine aktier, på grund af de udsving, der er i valutaen, og altså ikke på grund af udsvingene i aktien. Så dermed er der den her ekstra valutarisiko. Herinde på Miranova har de et lidt længere eksempel, hvor de ser på forskellen mellem at investere i danske kroner, amerikanske og en hedged, hvor man altså fjerner den her valutarisiko. Og de kommer frem til, at det faktisk er den danske investering i danske kroner, der har været den bedste. Næst efter kommer den hedged, og den dårligste var den amerikanske. Summa summarum så skriver de, at det er en dyr affære at valutasikre sig, og det er ikke noget, som de anbefaler i praksis, og det er heller ikke noget, jeg selv har erfaring med, men det er altså muligt at gøre. Personligt, der tænker jeg, at det vigtigste, det er, i hvert fald som langsigtet investor som mig selv, det er for mig at holde mine omkostninger nede. Samtidig er det også en god idé at risikosprede sine investeringer, så derfor kan det altså være en god idé at investere i de her udenlandske aktier. Og hvordan kan man så gøre det billigst muligt? Det kommer jeg også til at fortælle lidt senere her i den her video. Det er muligt at valutasikre sig i sine investeringer,
eller såkaldt at hedge en valuta. Valutasikring eller hedging er et kompliceret emne, som jeg ikke vil dykke ned i den her video, men eventuelt kan dedikere en video til i fremtiden, hvis det altså har interesse. Kort sagt, med valutasikring, så fjerner du de udsving, der måtte være i valutaen fra regnestykket, men det har også sin pris, blandt andet i forhold til renteniveauet i det pågældende land. Hvis du f.eks. investerer i ETF'er, så kan du også vælge at investere i en hedged version af en ETF. Det vil typisk fremgå i navnet, f.eks. der vil stå EUR hedged, hvis den er valutasikret i forhold til euroen, og du vil også se, at den typisk har en lidt højere OP end den ikke hedged version. Se et eksempel her. Her er et eksempel på en iShares S&P 500 ETF, men som er hedged til euro. Og hvis vi kigger lidt hernede i beskrivelsen, så kan vi også se, at det betyder, at den er currency hedged, which enables investors to hedge currency exposure in one transactions. Bla bla bla. Så på den måde, der er du altså valutasikret i forhold til kursen på euroen, men du skal også betale løbende omkostninger på 0,20%, hvorimod hvis du bare køber en ikke hedged version af en iShares S&P 500 ETF, kan du altså vente den ned til 0,07%, ligesom den du så, at jeg valgte i min investering på min aktiesparekonto. Link til video her i hjørnet. Det koster altså lidt at hedge til en valuta, og dermed kan man fjerne risikoen, men husk, at en risiko, det kan altså både betyde gevinster, men det kan også betyde tab. Men at hedge, det betyder i hvert fald én ting, det betyder omkostninger. Hvis du gerne vil handle udenlandske aktier, så er der penge at spare ved at oprette en valutakonto. Hvis du køber aktier i en udenlandsk valuta fra et aktiedepot i danske kroner, så sker der en automatisk veksling fra danske kroner til den udenlandske valuta, men mod betaling af et vekselgebyr, som jeg taler mere om lige om lidt. Du kan spare penge på vekselomkostninger ved at oprette en valutakonto i en udenlandsk valuta. Her viser jeg lige kort, hvordan man gør det ved Nordnet. Det koster dig nemlig kun 0,15% at veksle til din valutakonto, hvorimod den automatiske veksling ved at handle fra et depot i danske kroner, der koster det 0,5% ud over handelsomkostningerne. Jeg starter lige med at logge ind på mit depot herinde ved Nordnet, og hvis du ikke allerede har oprettet dig ved Nordnet eller ved en anden børsmægler, så kan du se min video her med, hvordan du kommer i gang med at investere i aktier, hvis du også godt kunne tænke dig at købe aktier og tjene penge på det. Når man er inde ved Nordnet, så søger jeg faktisk bare herude på valuta, og så kommer man hurtigt frem på den side, der hedder Valuta Conti. Herover så er det faktisk super, super let at oprette en valutakonto ved Nordnet. Det tager faktisk kun 2 klik. Lad os nu sige, at jeg gerne vil oprette en valutakonto i amerikanske dollars. Så finder jeg blot amerikanske dollars, trykker aktiver. Så kan vi se her, at der står, at når du åbner en valutakonto, så vil fremtidig handel med værdipapir i den pågældende valuta blive afregnet fra denne valutakonto. Hvis du ikke har nogen penge på kontoen, vil køb medføre en negativ saldo, og vil du undgå at betale renter, skal du veksle senest på valørdagen. Ved veksling før valørdagen bør du lade et beløb stå, som dækker kortage blive på kontoen. Så jeg fortæller lidt mere omkring det her med valørdag, og hvad du skal vide lige om lidt. Men det er faktisk bare at trykke på aktiver og trykke på aktiver igen. Og så har jeg nu en valutakonto i amerikanske dollars ved Nordnet. Det vil sige, at nu hvis jeg går ind og køber en aktie i en udenlandsk valuta i amerikanske dollars, så vil den automatisk købe fra mit depot her i amerikanske dollars, selvom der ikke står nogen penge på det. Det skal jeg jo så veksle, og det kan jeg nu gøre herover, hvor jeg kan sige, at jeg vil gerne købe amerikanske dollars, jeg vil gerne betale med danske kroner, og jeg vil gerne have 100 amerikanske dollars, svarende til 630 kroner, og så kan jeg altså trykke veksle, og så kan jeg veksle penge til mit amerikanske depot. Jeg kan også gøre det, at jeg venter, at jeg starter med at købe aktierne, så venter jeg til det bliver valørdag. Valørdag er den dag, hvor en handel bliver registreret på din konto, og hvor betaling og overførsel af værdipapirer til dit depot finder sted. I Danmark der er valørdagen 2 dage efter, at handlen er fundet sted. Det vil sige, at der går 2 dage, fra du faktisk laver handlen, til den er registreret på dit depot. Det er også derfor, at hvis du f.eks. sælger nogle aktier på Nordnet og prøver at trække penge ud med det samme, så siger de, at du skal vente de her 2 dage, for at de kan være sikre på, at det er det rigtige beløb, der trækker ud, da der altså går 2 dage, før at det hele er beregnet og registreret korrekt. Så venter jeg til, det bliver valørdag, og så ser jeg, hvor mange penge præcis af de her amerikanske aktier har kostet mig, og så sørger jeg for at veksle senest på valørdagen, så jeg ikke skal betale udlånsrenter for at have negativ saldo stående på mit aktiedepot. Udlånsrenter ved Nordnet, det koster nemlig cirka de her 6-7% om året, så det er altså en dyr affære. Men hvis du gerne vil kun overføre præcis det beløb, du skal bruge, så kan du altså gøre det her med at købe aktien og så vente til at veksle på valørdagen, som sagt finder sted 2 dage efter, at du har lavet din handel. Derover så undgår du også renteudgifter på din valutakonto ved at sørge for at veksle til den udenlandske valuta,
senest på valørdagen. Men du behøver altså ikke veksle før du laver handlen. Du kan vente de her 2 dage, hvor du kan se præcis hvor mange penge du skal veksle, så du overfører det præcise beløb til din konto, uden at skulle betale rente, fordi du er for sent på den, og samtidig uden at skulle veksle for mange penge og spare mest muligt på vekselomkostninger ved at gøre brug af en valutakonto. Hvis du gerne vil vide endnu mere omkring det her med valuta, fordi jeg kan ikke dække alt her i den her video, men så har Nordnet faktisk en masse ofte spillede spørgsmål, hvor du kan se her, hvad koster vekslingen, hvor du kan se, at det er 0,15% på en valutakonto, hvorimod det er 0,5% plus vekselomkostninger på automatisk vekselgebyr, men du kan også se med rente og hvilke valuta man kan have det i, og negativ saldo og valutarisiko osv. osv. Du kan også læse mere omkring spread og valutamarginaler og få styr på alle de her omkostninger. Så der er altså rigtig meget info at læse op på inde på Nordnets side omkring alt det her med valuta og handel med udenlandske aktier. Så det kan jeg klart anbefale. Jeg kan lige linke til det her i videobeskrivelsen under den her video. Og som jeg nævnte tidligere, så kan du spare penge på vekselomkostninger ved at have en valutakonto. Men hvad er vekselomkostningerne egentlig? Hvad består de af? Og hvor meget koster det? Det her, det bliver en smule teknisk, og jeg har faktisk meget mere at snakke om omkring alt det her med udenlandske aktier. Vi er slet ikke kommet til handelsomkostninger og skatteregler endnu. Og jeg ved også godt, at der er mange af jer, der vil gerne have min video ikke blive alt for lange, men måske holder det på omkring 10 minutter. Derfor vil jeg bare lige afrunde den her video med at introducere til vekselomkostninger, hvad de består af, hvad de er. Og så vil jeg fortsætte i næste video og gennemgå mere i dybden, hvad de er ved Nordnet og ved Saxo, hvad for en handelsplatform er bedst, og noget omkring skatteregler og handelsomkostninger. Men kort sagt, så består vekselomkostninger af 2 parametre. Og lad os se, hvad de er. Vekselomkostningerne, de består nemlig både af et gebyr, også kaldet valutamarginal, som er de omkostninger, det koster at veksle fra en valuta til en anden. Men derover så betaler du også et spread, som er forskellen mellem den aktuelle kurs og den kurs, du betaler, så du får en procentuel del dårligere kurs end dem, som veksler for dig, f.eks. Nordnet. Ved Nordnet der er spreadet på 0,5%, hvis du handler med automatisk veksel, men kun 0,15%, hvis du handler med en valutakonto. Ved Saxo Bank der er spreadet inkluderet i de samlede vekselomkostninger. Men mere om det i næste video. Jeg håber, at du kunne bruge den her video og har lært lidt, i hvert fald blevet introduceret til udenlandske aktier, og der er som sagt meget mere at tale om. Hvis du gerne vil se mere omkring det, så sørg for at give den her video et like, og skriv også gerne, hvis der er noget specifikt, du gerne vil vide mere omkring i kommentarfeltet herunder. Men ellers så ved du altså, hvad der er at vente her på dagens pengetips, så tusind tak, fordi du har så med, og vi ses snart igen. Så det her, det er sgu sådan i starten et sted, og så tager vi så det her eksempel, som kommer ind mellem klippet med hvid væg. Shit.